Du har fået en godbid, kan jeg sige. Ja, det smagte mageligt, min ven. Mange tak, fordi du spørger. Nej, jeg vidste det godt. Jeg kunne ligesom godt regne det ud. Jeg er jo ikke helt dum, vel? Nej. Selvfølgelig ikke. Ja, det er sådan noget, jeg kan. Nej, det tror jeg sgu ikke på. Altså, det er jo lidt underligt, at du spiser mig. Og så bagefter siger, at du smager godt. Jeg æder dig snart. Nej, lad være. Jeg gør ikke noget. Jeg skal nok se dig en ting, hvis du ikke stopper. Det skal du. Kom tilbage for helvede. Jeg vil gerne have dig. Nå, det vil du. Det kan jeg jo regne ud, min fine ven. Jeg vil så gerne have dig. Nu. Det skal være nu. Nå, så det kan du give, hva'? Men det er meget skam, for jeg vil lige gå. Nå, men hvad så meget? Ja, det bliver et godt spørgsmål. Men jeg tror, jeg vil gå. Nu. For det var en skam. Jeg troede ellers lige, du ville have mig.